Ja, det er lidt det der, når man skal se hele Louvre eller Uffizierne, og det er simpelthen, for meget kunst, ikke? Og der er, din reaktion, den er så egentlig det der med at sige, nej, jeg bliver ved det her ene billede. Nu taler vi jo bare ud fra hukommelsen om billedet. Altså, jeg har jo ikke nærstuderet det egentlig faktisk, men der er ligesom en lysform, som er hendes hals og sådan kraveben, og så er der en lysform, som er hendes underarm. Så det var noget sådan ved enkelheden i det, der var rart, og at det er sådan skitsepræget. Og så tror jeg, der var helt sikkert også et eller andet seksuelt i det. Altså, der var noget... hendes udtryk der mindede mig om en ekskæreste, og jeg synes, det var ret fint det der med, at det var noget, der var så intimt, kan man sige, uden at det blev pinligt, fordi det intime tenderer tit til at også kunne blive pinligt, både for den, der så bliver jagtet, og i høj grad for den, der ser på det. Altså det, man ser noget, man egentlig ikke vil se. Mm. Hvor en eller anden, som, så vidt jeg forstår, er man ikke engang sikker på, at det er kunstneren, men en eller anden har skåret billedet i to stykker, og det andet del, som er Chopin, der spiller på klaver, befinder sig i Louvre, og det her billede er så i Danmark. Og det synes jeg også er interessant, at der mangler en hel del, altså en hel halvdel mangler af billedet. Det synes jeg også tit er godt ved bøger eller film, at der ligesom, at man fornemmer alt det, der ikke bliver sagt, alt det, der er væk. Den højeste kvalitet ved meget kunst er, at det er gådefuldt. Det er det hele taget spændende for mig som mand ved at se på en kvinde, er det tit, at de er alene. Altså, så både i kunst, men også privat. Jeg synes, der er noget enormt fint ved en kvinde, der er alene. Mm. Det er også det er gådefuldt, og det er sådan lidt indadvendt, men det er også en åbning jo. Når køkkenpigen her står foran gardinet, så er det også lidt ligesom malerinden, der står foran sit lærred, så at sige. Det er jo ikke den samme type henførelse, men det er køkkenpigens koncentration om sit arbejde. Men som for mig egentlig også gør hende lidt til en kunstnerisk selvportræt. Hvis man går tæt på billederne, så er de der transparente, flimrende lysreflekser, de er simpelthen sådan nogle tykke, fede lag af maling. Mm-hmm. Man kan sådan næsten få et chok, fordi det, man troede ligesom var fint og sirligt, flimmer, det er så groft, pastøst tværet ud. Mm. Og jeg har jo den her fantasi også lidt om udstillingen her på museet, at det også er museumsdirektørens længsel efter egentlig bare det, som formentlig har drevet ham til kunsten og til at blive kunsthistoriker. Det der med egentlig at få lov til at stå og falde i staver foran et billede. Mm. Jeg synes, der er så meget i vores liv i dag, som er det her, det er præstation, det er effektivitet, det er det der med at være på hele tiden. Så derfor bliver jeg meget rørt over, tror jeg, enhver opfordring til at falde i staver, at dvæle, at træde ind i sådan en lidt distræt type erfaring, ikke? Hvor, og som du også beskriver med, der er et eller andet maleri, der taler til dig, og så må du hen og stå og synke ned i det. I bogen der var det sådan en ret interessant note, hvor der stod, at der var skrevet et eller andet essay omkring det her Delacroix-maleri, hvor han havde en anden kunstner har talt om synsforstyrrelser, at det var sådan præget af en mand, der ikke helt kunne se. Altså, at det er måske meget nærsynet maler, der har malet det der. Det kan jeg godt. Jeg er selv nærsynet. Jeg kan også godt lide ideen om den synsforstyrrede maler, eller og for så vidt også, at man som beskuer, at den måde, et billede kan gribe en på, måske også næsten kræver den der form for tilstand, hvor man sådan er en lille smule blødt i sin opmærksomhed. Ja. Altså frem for den der minutiøse granskning, nu skal jeg identificere alle detaljer i dette billede, så tror jeg, det kræver lidt, som jeg synes, du taler meget fint om, det der med, at billedet tiltrækker dig, fordi der er en hvid bue her, en hvid bedre, et eller andet, som faktisk ligger på et niveau, før du overhovedet har fået identificeret, hvad det forestiller. Ja. Men det synes jeg i det hele taget, der er, altså, jeg kan ikke skrive særlig godt, hvis jeg ved, hvad det er, jeg skal skrive. Så du forestiller sig, hvornår Anna Ancher har følt, at hun var færdig med maleriet. Altså, det fremstår helt færdigt jo. Mm. Men det har det jo været, altså, den overgang har været helt glidende for hende jo. Jeg tror ikke, det er sådan, at nu er det færdigt.
altså på sekundet. Nej. Sådan, og nu er det nok færdigt. Men hvad det er, der gør, at det er færdigt? I dokumentarfilm ved man jo aldrig, hvornår man skal holde op med filmen. Og det er jo ligesom far og historien, altså liv, ja. Livet fortsætter jo bare. Ja, ja, det er rigtigt. Det bliver jo ikke mindre interessant, fordi man holder op med filmen.